Jeg har taget et lille bitte udvalg af min samling af julekrybber med. Nu vil jeg fortælle dig lidt om nogle af dem. Den her, den er lavet en gang i 80'erne af min far, som har drejet den ud af ganske almindelig suppeben. Og her har vi Jesus, som selvfølgelig hører til en julekrybbe. Vi har Josef, og vi har Maria. Så er der hyrderne med fårene, og så er det de tre vise mænd. Så plejer der også at være æsler og okser, og de tre vise mænd kommer med deres kameler, men dem drejede min far ikke. Jeg har selv syet den her, og det var dengang lilla var moderne, som I nok kan se. Så har jeg sådan en fin lille en her. Den er fra, jeg tror det er Peru, hvor de er meget almindelige. Den her, den er tysk. Og den her, som jeg holder særlig meget af, den er polsk. Den er lavet af papir, som har været udenom slik og chokolade. Og det er en meget yndet skik i Polen at gøre det. Eller hvad mener I om den her? Den er fra Vietnam. Den er også lavet af papir, som er foldet og trillet og skubbet lidt. Så er der sådan en her, som jeg bare har klippet. Den plejer der at stå lys bagved. Og i år er jeg så ved at hækle. Jeg er ikke kommet så langt. Jeg har kun fået hæklet Maria og Josef og baby Jesus. Det her er et julehjerte, jeg engang har klippet med motivet på. Og så er der den her. Den holder jeg meget af. Den er engelsk. Jeg har fundet den på et loppemarked. Der er 24 sider, hvor der dels er historien, og dels er sådan, man kan klippe en figur ud og lime sammen. Det har jeg selvfølgelig ikke kunnet ende, så jeg har snydt. Og her er Maria og Jesus barnet, hvor jeg tog en fotokopi og klippet ud. Men nu vil jeg vise dig, hvordan du selv kan lave en julekrybbe. Det, jeg har brugt som grundmateriale, det er sådan nogle ruller, som er inde i toiletpapir. Og jeg har lavet Jesusbarnet, der ligger i sin krybbe. Og jeg har lavet hans far Josef. Og så har jeg lavet de tre vise mænd. Nu vil jeg så lige vise dig, hvordan man kan lave Maria. Jeg har først limet et stykke blå glanspapir på, og så har jeg sat toppen af hendes hoved på. Så har jeg ud af det samme papir som toppen der klippet noget, der lige kan nå rundt med et hul til hovedet og håret. Og så skal det bare klistres fast. Det bruger jeg en helt almindelig limstift til. Det der med at lave julekrybber, det er meget, meget gammelt. Traditionen siger, at den første julekrybbe, den blev lavet af Frans af Assisi helt tilbage i 1223. Det er altså længe siden. Den blev meget kendt, fordi han brugte rigtige levende dyr til at symbolisere dyrene. Og traditionelt så skal det være et æsel og en okse. Oh, hvor er min blyant? Der. Så skal vi lige have tegnet øjne. Her. Og vi skal have tegnet en lille bitte mund. Så er Maria også klar. Du bestemmer selvfølgelig selv helt, hvordan du vil dekorere den. Og du kan male på dem, i stedet for at klistre papir på. God fornøjelse.